Mega nice. Jeg har lige fået nye sko. Det er de der nye Newton Gravity 3. Jeg har løbet i Newton sko de sidste to år i hvert fald. Jeg har startet ud med at løbe min Isaac Newton begynder skoen. Så har jeg slidt to par Gravity op. Og her sidste gang jeg var ude at løbe i dem, eller forrige gang på gang til, der gik noget af sålen af den ene af dem. Jeg synes, den begyndte at flappe sådan lidt. Så har jeg byttet ud med det ældste par, jeg havde, så jeg kunne danne et helt par. Dem har jeg så lige løbet i en 14 dage her. Det er gået ok. Ikke noget problem der. Men de nye Gravity 3 er lige kommet. Eller er det ikke lige og lige, men jeg så dem først i går. Oppe i Forsonsport Holstebro. Der vil til klubaften deroppe med TCH. Så købte jeg sgu et par, fordi jeg var lige hurtigt på løberen på dem. Og forskellen på dem her, og så de gamle toer, det er på de gamle toer, der sidder der kun fire af dem her puder under. På de nye her, der sidder altså fem. Sidder lidt mere spredt ud siderne. Selvom det jo ikke er en stabilitetssko, det er jo en mellemfod eller forfodsko. Så føles de bare sådan tændt mere skarp, bedre. Og det skulle de også gerne, når det er en ny model, ikke også? Men jeg er virkelig imponeret. Er det så første gang, jeg nogensinde har løbet 14 km på under en time? Inklusive 4,5 km opvarmning til at starte med. Det er sådan set lidt nice. Så jeg har løbet ret hurtigt på de sidste 10. Der har jeg næsten løbet, jeg løb 408 i gennemsnit på de sidste 10. Og det var altså ikke i højzonepuls. Jeg var hele tiden i den høje del af min mellemzone. Dengang jeg løb 10 km på 59 til sidste sommer, der var det altså med pulsen helt op i himmel, og jeg var nærmest ved at dø. Det må da være plus. Det er selvfølgelig ingenting med min form at gøre, at jeg har trænet en hel masse. Selvfølgelig skoene, der gør det. Det er klar. Men nu har selvfølgelig også løbet i de samme sko i halvandet år i streg. Så det er egentlig første gang, jeg er ude i sådan en ny sko. Det føles virkelig, virkelig suveræn. Ja!